Hej. Hallo. Er du der? Har du Facebook? Jeg har absolut ingen Facebook. Ja. Har du andre profiler på internettet? Jeg har sådan en profil med Hello Kitty, hvis det... Nej. Jeg har en profil på Movistar Plan. Jeg hedder Trusse23. Så. Var det bare det? Nej, har du andre på? Nej. Det var bare det. Jeg skal købe. Glemte du lige min Faxe Kondi? Faxe Kondi! Hej gang. Hej med dig. Har du andre profiler på Facebook? Har du en profil på Facebook, hedder det? Nej. Okay. Men har du andre profiler på internettet? Ja, jeg har Skype. Og så har jeg, hvad hedder det? Så har jeg en Xbox, som hedder Mike Tyson 2424. Okay, og har du... er du sikker på, at du ikke vil have Facebook? Ja, jeg er helt sikker. Hvad? Jeg er helt sikker. Hvad mener du? Er du helt sikker? Ja, jeg er Facebook for helvede! Nej, Ja. Har du Facebook? selvfølgelig. Hvem har ikke det? Det er jeg så ikke, men... ja, har du andre profiler på nettet? Ja, jeg har en på Sumu, eller hvad det hedder. Jeg er 64 år, og jeg elsker unge damer. Jeg er en lille smule pædofil. Okay, har du læst regler og betingelser på de der ting, du er på? Der står, at man ikke må være pædofil, nemlig. Så har jeg ikke det. Og det er altså også bare noget værre pis. Ja, det var godt. Hyggeligt med en fuld gåtur. Ja, det er fint. Tak, Kondi.